På fredag kommer Egyptens præsident til Danmark. Kom herind kl. 18 på fredag i Prins Jørgensgård og sig fra over for Egyptens præsident Sisi. Efter indbydelse af det danske kongehus besøger den egyptiske præsident Sisi Danmark til gallatafel på Christiansborg. Han tror, han skal komme og sidde og spise dejlig middag med nogle politikere med kongehuset. Det der vil ikke gå ubemærket hen. Lad os tværte ud i ansigtet på vores politikere, der inviterer krigsforbrydere på overdådige middage og udsøgte vinflasker, mens de forvandler legepladser til kirkegård. Vi netop har muligheden for at ytre os frit og ærligt. Det har den egyptiske civilbefolkning ikke. Han er altså med til at støtte op om folkedrabet i Gaza ved blandt andet at nægte nødhjælp for at komme ind i Gaza. Det gør de ved at tillade, at de israelske krigsskibe kan sejle igennem Suezkanalen, og det gør de ved at tillade, at udenlandske skibe med våben kan lægge til kaj i Egypten. Vi skal sige fra over for Sisi og Egyptens støtte til det folkedrab, der er i gang i Gaza. Hvis du er imod folkedrabet, så duk op. Det eneste du skal gøre, du skal vise din støtte for dine medmennesker, du skal vise din støtte for retfærdighed og for menneskerettigheder. Nu på fredag, den 6. december kl. 18.